De kørte jo også dagen der. De kørte derfra, men de gjorde det så ikke dengang. Så det vil jeg gerne hente til os. Nej, jeg havde hestmisbrug og muligt trang til at komme væk fra hjemme, så tror jeg, kom her på højskole. Altså sådan en ungdomshøjskole og sådan noget. Men jeg var der kun et par måneder, så røg jeg tilbage igen, og så fortsatte jeg med mit has og sådan noget. Esbjerg. Nå, det ved jeg godt, når sådan nogle unge københavnerdrenge, de skal til Jylland lige noget tid, så er det simpelthen fordi, de er mega, det er sådan nogle mega kriminelle københavner. Sådan nogle kriminelle københavner, som skal til Jylland lige sådan at komme væk hen og få noget frisk, få noget forandring. Så derfor er de sådan lidt mistroiske over for københavner i Jylland, tror jeg. Det er sådan nogle unge kriminelle københavner, der står op for en mulig kriminalitet, laver en mulig lort i København, og så skal de til Jylland på højskole eller noget andet for at komme væk fra alt det lort, de går og laver herovre i København. Så er der også mange kriminelle unge mænd i Jylland, de kører rundt mad med alle deres biler, de kører rundt og drikker øl og sådan noget med deres biler. De lægger de der gamle biler og kører rundt. Du kan se, afstanden er meget større, så man kan ikke komme rundt i Jylland, hvis man ikke har en bil. Så. Nej, de ligger og kører rundt i deres biler, unge mænd. Det er også alle de der biltræf på YouTube, det er også herovre over Jylland der. De har alle de der biltrap og alle mulige steder og sådan. Man kan også flyve herop. Op med ultralightfly og lige her sådan ørken. Råbjerg Mile. Det kunne være meget sjovt. Kom der og lave video. Så der er mange, mange flotte steder i Danmark, som er til at komme ud. Men altså, jeg gør rejser altså ikke rundt uden penge og sådan. Det gider jeg simpelthen ikke. Så men altså, man kan køre rundt, så må jeg køre rundt på en knallert og en telt. Eller sådan en el mountainbike med sådan en trailer på. Altså, det er så Skagen, der ligger her, eller hvad? Nordby. Og det skal ikke det der. Danmarks nordligste punkt, det er ikke det der. Ring det, så det er oppe. Det er heroppe et eller andet sted. Der er det skal ikke Nordstrand. Fordi den er bukker der, så spidsen der er ikke nordligst, altså næsten nordligst. Bare 100 meter og så. Og det er fordi den bukker sådan lidt spidsen. Og så spidsen bukker lidt op, ikke? Så nord er den, det deroppe, der skal i Nordstrand er nordligst punkt. Her for eksempel. Det er Danmarks nordligste punkt. Så der er ikke nogen, der flyver der nu.
Så klokken er altså kun, den er 5:08. Så er der jo sagtens flyve til klokken 9 også. Men det gør han ikke, den på flyver. Det er sådan nogle, der er godt med penge også. De skal hjem og spise og til tv. De skal hjem til deres luksushus. De skal også på arbejde måske. Så der er ikke nogen, der flyver ikke efter klokken 7 åbenbart. Så ikke et fly over luften. Det skibet airport. Skibet lufthavn. Så det tror jeg godt, man må lande her med et ultralight fly. Jeg skulle se, mange af de her, der er ingenting. Jeg tror ikke engang, der er toilet. Jeg tror ikke engang, du kan komme på toilettet der. Jo, kun lige, hvis der er sådan en åbningstid, måske. Ja, der er ingenting der. Så. Men det ser pænt, der er nogle hanker meget pæn og velholdt. Der holder de inden alle de der små piper og sisserne. Sådan har jeg det her. Så lidt større fly. Så det koster flere tusind kroner om året at holde det. Men det er jo småpenge. Sådan nogle mennesker der har. De har jo flere hundrede tusind, de kan bare bruge for sjov skyld. Fordi de bruger gratis i deres hus og har et god indkomst oven i os. Så er der Hobro, der har jeg også været, som Munk, og Maja har jeg også været. Og Hohøj har jeg også været. Hohøj, det er sådan U6-høj. Hohøjvej. Hohøjvej, jeg kan ikke huske, hvor det ligger. Det ligger sådan en høj eller andet sted inde i skoven der. Man kan kigge ud over Jylland. Den ligger her et eller andet sted i skoven. Så forkert vej. Ligger her en eller anden Hohøjvej. Det ligger her et eller andet sted. Hohøj. Så er det sådan noget saltbørs, halløj. Også ude på byen, der ligger sådan noget saltsyderi. Saltbad, saltcenter, der ligger sådan en saltfabrik længere ude af. Langs fjorden, der er et eller andet sted der. Fladbjerg. Der er simpelthen en lille havn her. Kongensdals havn. Jeg kan ikke engang se, at der er toilet et sted. Men der er, de har set toiletter på deres båd, mange af de der. Der skulle ligge sådan en sandfabrik.
Det var også lige meget. Så Randers, der ligger også en Randers flyveplads, ligger et andet sted. Det ved jeg ikke, jeg kan ikke finde nu. Jeg er ved at være træt. Mine øjne er træt. Der er simpelthen nogle fly i Aarhus Sjælland, tror jeg ikke. Privat fly. Hvor er vi henne nu? Det er svært, vi er over i eller sådan. Der er mange fly der, men det er jo så. Der er en lille en der. Lübeck. Lübeck i Tyskland er på vej til Sverige. Lübeck ligger hernede. Der har jeg også været, tror jeg, på sådan en... det er sort. Jeg har ikke været, jeg har været super. Jeg kom en masse rundt, da jeg var ung, men så har jeg ikke været rundt i 30 år eller sådan. Jeg tror, jeg har været i Lübeck by. På indkøbstur eller sådan. Altså, der er jeg 16, 17, 18 år eller sådan. Kom på sådan noget indkøbstur til Lübeck, altså jeg kan ikke huske det. Jamen, det siger mig et eller andet. Jeg har arbejdet på sådan en indkøbstur, tror jeg. Og så kunne man, der var sådan busser på København, man kunne komme afsted på 10-20 kroner eller sådan. Sådan nogle indkøbstur til Tyskland, og sådan, så kommer man ned til færgen. Så kørte man til Lübeck, eller sådan, jeg kan ikke huske det. Men der var sådan nogle indkøbsture, sådan nogle Tysklandsbusser fra Københavns Hovedbanegård, man kunne komme afsted på nærmest 20 kroner, eller sådan et eller andet latterligt beløb. Så han skal til Sverige. Du ser, hvor han du kan lige trække linjen op, han er på vej op til Ängelholm her. Han skal derop til Halmstad, eller sådan. Så flyver om 11.000 på. Han flyver også, så flyver 260. Klokken er 7:45, han har en time før, altså solen så han kommer jo, kommer, han skal ikke så langt, han skal 300 km højst. Så han racer lige, nej, ground speed er meget, ground speed er 330, det. Hans ground speed er 330. Så han flyver hurtigt. Det er også sådan en moderne en, 8 år, Cirrus, man kan slå op, hvad det er for en. Cirrus SR22. Kan man se, hvad den kan flyve der. Med mine øjne er træt, jeg kan næsten ikke se noget ud af øjnene. Cirrus R22, det er sådan en. Hold op, 7.000 af dem. Det er amerikansk mærk. Den med en større vinge, mere brændstof, og så 310 hestes. Og så er der 315 turbo. Det er verdens bedste center, 7.000 af dem her. Så er det sådan et, der er 300 hestes turbo rejse, 4-sæders fly. Nu må se, og så er det sådan moderne cockpit med sådan noget Garmin der mega. Det koster så garanteret 2-3 med flere millioner som fly. Det koster et par millioner som nye der. Og så fast understand.
Så er brandalarm, der går derud. Så er der forskellige, hvad den kan. Ja, 350 liter brændstof, 310 heste. Hold op, cruiser 339. Så en cruiser 330 km/t. Den flyver op til 17.000 fod. Så den kan cruise hurtigt, gør den også. Den kan række næsten 2.000 og lot, den kan række langt 1.900 med 5'er, men det er så ikke med 300 km/t, det er så med en anden hastighed. Den kan flyve næsten 2.000. 1.900 km kan den flyve, men det er nok kun med en pilot. Og der er også de der hurtige, der er også en Cessna 400 sådan en. Men der er sådan noget op, det er mange penge, de koster mega mange penge. Også med sådan en kæmpe motor. Så den cruiser 435 km/t. 400 km/t cruiseren. 25.000 på. Den rækker 2.000 km, så der kan man altså flyve fra Roskilde Lufthavn ned til Rom nærmest. Du kan flyve fra Roskilde Lufthavn ned til Middelhavet med 400 km i timen. Så jeg har dem åben et eller andet sted. Så, men altså, det er nok heller ikke, nok ikke på førtidspension. Når man har sådan en. Så, men så må jeg få den der Cessna 400, den er endnu hurtigere. Så han skal hjem, nu er han drejet. Det var nok mærkeligt. Fordi det er på vej mod Norge, det der. Så der ligger en lille fly der også. Så der ligger en Cessna midt ud over. Det er så ikke skidesmart, for du kan godt se, han skal op til Anholdt og sådan noget. Han skal åbenbart til Anholdt her sent om aftenen. Du kan godt se, hvis han får motorstop her. Han ryger lige ned i vandet her. Han flyver 4.000 på, han rører ned i vandet i løbet af 10 minutter, så 5-10 minutter. Men det er ikke noget, der bekymrer dem åbenbart. Og sådan 50 år gammel og sådan. Jeg ved ikke, hvorfor han drejer den vej der. Så det er jo helt åndssvagt. Altså, man må aldrig flyve over der. Man må lige godt flyve ind over, svag ind over land. Så det er jo helt åndssvagt, der er rute, han tager. Hvis han får motorstop der, så rører han direkte også ned i vand. Altså. Altså, der er ikke nogen grund til at flyve, fordi altså, der er altid en risiko for motorstop. Det kan være, at du har din kone med dig, din kone og din børn. Din voksne børn, der ikke grund til at slå sin kone og sin børn ihjel, på grund af, at man er dum. Nej, det er bedre at blive over land, fordi man skal flyve helt forkert. Man skal flyve ind over her. Man skal flyve over her, over til Sverige, og så rundt selvfølgelig kysten her. Kan flyve herind, og så flyve op gennem her. Så går han på, hvor han skal hen, jo. Så det er i hvert fald helt åndssvagt. Man har også taget den lige over. Han har taget den over Østersøen også. Taget den direkte over der også. Du ser, han er ikke engang fuldt. Han er ikke engang fuldt land der også.
Nej, så jeg fløj der. Jeg har ikke fløjet. Jeg fløj langs land her. Jeg fulgt kysten der. Jeg fløj nordpå her. Og så fløj Femern her, som man har gjort. Så jeg fløj over her. Så jeg drejede og så fulgt land her, så fløj op her til lidt til røget der. Så fulgt op her, så taget den op igennem Sjælland. Op igennem Sjælland, og så holder mig til højre eller venstre på fjorden, fordi man kan ikke lande på vand, og så taget den over derop nord på Helsingør. Og så hen i Sverige, og så over der. Op langs her. Så det ser sådan, at han skal nå der, men det gør det så bare. Det flyver sådan der, nu er der ikke mere strøm på. Så lad os lukke. Klokken er altså ikke særlig mange på. Klokken er 20:08. Så man kan sagtens flyve en time mere eller sådan. Så lad os lige, jeg har ikke noget cola, så og det bliver sådan en lummer nat, jeg ikke kan sove igen, jeg kan sove 2 timer, så jeg vil tage noget vand. Prøv at skrive, jeg kan ikke huske, at jeg startede kl. 8 og sådan noget.